simpelthen på vej til Lolland. Der skete det, at jeg blev ringet op i går aftes af selve Ole Mikkelsen, som vi ellers kender fra Bogart. Han havde fået set min afgangsfilm og ringer til mig helt op på kø i går aftes, og ville rigtig gerne have, at vi to skulle mødes. Så han har inviteret mig hjem privat hos ham til en lille kop kaffe og en snak om film. Jeg glæder mig til at få den første anmeldelse af filmen. Jeg har jo en stor kærlighed, altså, det må jeg godt indrømme, ikke, til Emmanuelle Béart. Ja, fordi jeg forstår slet ikke, hvordan du har fået fat i hende, faktisk. Hun er ekstremt lækker, ikke? Og hun har noget poesi i sig også, sådan som, ja, der ligger så mange hemmeligheder bag hendes udtryk. Altså, den mund der, den kunne man godt tænke sig at kysse, ærligt talt, du. Det kunne man godt, altså, de læber, det er helt specielt. Jeg har faktisk tegnet hende. Jeg har lavet en akvarel med hende. Okay. Ja. Altså for nylig, eller for? Ja, det er et par år siden, jeg har gjort, fordi jeg har faktisk været vild med hende lige siden Kilden i Provence, ikke? Nu skal du bare se, altså. Prøv lige at se her, ikke? Er det? Men det er ikke skægt, at du har været fascineret af hende, og jeg har været fascineret af hende. Det er da ikke helt almindeligt, vel? Det er ligesom om, der er noget skæbne i det her. Jo, den er fint. Jamen, tillykke med den. Jeg synes, du burde sende det til hende. Altså, jeg synes, det er så flot, du burde sende den. Du har jo selvfølgelig hendes adresse, hendes private adresse, ikke? Og hvis jeg nu fik den, ikke? Og så meget gerne hendes mobil, hvis du... Ej, så kan jeg give dig nummer på hendes agent. Nej, jeg gider ikke agenter, det er jeg blevet for gammel til. Og jeg er ikke gammel, men jeg er alligevel for gammel til agenter. Det er sådan noget, amatører gør. Okay. Men det kan jeg kan altså ikke... Jeg er ligesom på et andet niveau, og også en anden fase af mit liv, ikke? Du laver bare en film, og en kort film oven i købet, ikke? Havde det så været en lang film, altså det der renderi. Du har ingen chance. Nå. Færdig, du har ingen chance. Det skal jeg høre fra dig, at jeg ikke har en chance, altså. Hun er til unge, mørke hude. Det er jeg sgu ked af at høre nu. Men altså, nu bliver jeg nødt til at sige, at jeg har været sådan tålmodig og kigget på dit lortebillede. Jeg har sgu også været noget tålmodig at sidde og kigge på din lortefilm, altså her. Midt i min sommerferie, ikke? Hvis jeg lige kunne få det mobilnummer, ikke, så kunne jeg måske også lige snakke lidt mere om filmen, så ligesom ud over det punkt. Så laver vi en lille deal, ikke? At, Okay, og det er Les Amours Perdus, første anmeldelse til 1. Ja. Værsgo. Les Amours Perdus er en på sin vis fantastisk film. Den er lavet af en filmskoleelev, som oven i købet kommer fra Frankrig, og filmen er fransk. Der er ikke noget som helst dansk i den. Men der er noget universelt i dens kærlighedshistorie, som både er dyster og interessant, og den er spillet af 2 fremragende skuespillere. La Belle et la Bête, den grimme, den uhyrede og den smukke, og de 2 har en meget, meget fint, intimt kammerspil sammen. Tillykke. Det skal jeg have ikke så mange. Ja, men god tur hjem, ikke? Ja, det er fint. Og så tillykke med maleriet. Jo, og tillykke med filmen. Ja, tak. Ja. Held og lykke. Tak, hej. Det får I brug for, ja. Hun er sgu sød.